Hej, velkommen til Auto TV. I dag skal vi se på det dyreste stykke grej, jeg har testet. Et nye yndlingsstykke grej, kan man sige det. Højden er på størrelse med et fint ligunderlag til mig, og længden er 5 Argandurens telte på langs eller et eller andet, ikke? Så masser af plads til dig og en kammerat og alt jeres udstyr i hovedet. Når vi ligger og drøner rundt her i skovene på Sjælland, Jylland, i Sydsverige osv., så oplever vi mange gange de her fuldstændig umulige grusveje. Jeg er i Bidstrupskoven lige nu i Valsø på Sjælland, og bare vejen herop var utrolig bumpet. I min almindelige Polo, så ville jeg måske kunne gøre det med 10 km i timen. Den her klarer det uden problemer med 50 km i timen, men det er ikke så meget pointen. Pointen er egentlig at vælge en bil ud fra den hobby, som vi nu har. Der er jo rigtig mange andre fritidsområder, kan man godt sige, der vælger bil ud fra deres hobbyer. Og der er Amarok'en faktisk et rigtig godt eksempel, fordi den her findes faktisk i en jægerudgave. Du kan faktisk få den med spil bag, så du kan trække dyret op. Der er kraftmaskine bag, der er lommelygte, der er alt, hvad du skal bruge, hvis du er jæger. Det er faktisk en rigtig fed version. Der kører nogle af dem rundt i Danmark, så du kan altså møde dem forskellige steder. Men af en eller anden grund, så vælger også friluftsmennesker det åbenbart ikke. Også der vandrer og sover i shelter og så videre. Hver gang jeg er ude, så holder der 12 rigtig små biler fra Polo, Citroën C1 og så videre. Og problemet er faktisk på nogle af vores vandreture om vinteren, jamen kommer der snefald, så har vi altså problemer, mange af os. Sige med raslungen, altså der sidder jeg sgu fast. Hvis jeg skal op de bakker, der er der i min almindelige bil, den her med firehjulstræk, klarer det selvfølgelig helt uden problemer. Det er lidt sjovt egentlig. Jeg synes, det er lidt sjovt, at vi ikke vælger biler ud på vores hobby. Nu har jeg fået lov til at drøne rundt i den her fra Volkswagen af. Det er jeg rigtig glad for, så tak til Volkswagen Frederikssund. Det har lettet min opgave rigtig meget. Jeg har lige været på hængekøjekursus i Sydsverige ved netop Raslungen. Der har vi 1 kilometer vej fra en smadret grusvej til fuldstændig smadret grusvej, hvor vi skal hele vejen ned i bunden af den ned til en vendeplads, og der skal vi så parkere nede. Hvis det er et vejr som i dag, så er det jo ikke det store problem, fordi der er vejene nogenlunde tørre, men er det regn og så videre, bliver det regn, mens vi er der, så kan vi faktisk godt få et kæmpe problem, fordi de her grusveje, de bliver mudret af helvede til, der bliver store vandpytter. Fornemmelsen af at sidde i den her, når man nu er vant til en lille Polo, som jeg er, den er simpelthen fantastisk. Udsynet, man har heroppe, er sådan 360 grader view hele vejen rundt. Der er jo vindue heromme bag i, ikke? Så du kan simpelthen se rigtig godt. Uden det er der selvfølgelig rigtig store spejle, barkamera og alt muligt andet, så orienteringen er selvfølgelig rigtig god. Fornemmelsen, når man kommer hjem fra sådan en tur til Sydsverige, hvor man har kørt de der 400 km cirka, er ikke den der, hvor man skal stå og strække sig og så videre og har pisse ondt i benene. Man har det bare faktisk, som om man har siddet og talt i nogle behagelige sofaer, ikke, i nogle timer. Så der er ingen problemer der. Det er altså også en fordel ved at køre langt i de her store biler, må man sige. Indvendigt i førerkabinen har vi jo også ballroom, meget plads til det hele. Plads til, jeg ved ikke hvor mange kopper og flasker, og der er, jeg tror, 3 cigarettænder, så du kan sætte mobiler og alt muligt andet til. Navigationsanlægget virker fantastisk godt. Altså, når man kommer fra en Polo over en Amarok, så er det jo ingen hemmelighed, at der er rigtig stor forskel på pladsen. Men det overraskede mig alligevel, hvor stor en forskel der var. Altså heromme i bagrummet, der kan der ligge 2 dobbeltbags af de største fra North Face ved siden af hinanden. Til sammenligning kan der ligge 1 dobbeltbag i bagagerummet af min Polo. Så det er altså dobbelt så meget plads, kan man sige, i længden. Den er faktisk så stor, så det er ukomfortabelt for mig at sidde og tage på låret af min kæreste, når jeg kører. Fordi hvis jeg skal helt over til hende, så skal jeg sidde sådan her. Og det er ikke særlig rart at sidde og køre. Så det er faktisk, hvad kan man sige, en ulempe ved sådan en stor bil, at man ikke kan sidde og pille på kæresten, mens man kører. Det er klart, at der er også rigtig stor forskel på kørekomforten i Amarok'en og Poloen her. Når man kører på små grusveje, så kan man i min Polo køre 10 km i timen. I den her kan man køre 50 km i timen.
Det er jo selvfølgelig en kæmpe stor forskel. Og lige nu kører vi faktisk på en grusvej, der ikke er særlig komfortabel. Det vil den i hvert fald ikke være, hvis jeg kører i Poloen. Men fordi jeg kører i den her, så kan jeg faktisk godt køre rimelig hurtigt. Så prøver jeg egentlig bare at sælge dig en millionklassebil med firehjulstræk. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har søgt rigtig meget på nettet efter en fornuftig bil med firehjulstræk. Den er selvfølgelig vist med ekstra udstyr, lidt bling om man vil, til ære for kameraet. Men du kan faktisk få den her for omkring 260.000, 280.000 måske, med firehjulstræk. Det en mente skal det jo også siges, at den her bil faktisk kører forholdsvis langt på literen af en firehjulstrækker være i hvert fald. Den her kører sådan omkring de 12 km på literen. Min Astra, som er vores anden bil, kører 14 på literen, og så vil jeg skulle sige, så vil jeg hellere sidde i den her. Det var det hele. Tusind tak, fordi du så med, og også tak til Volkswagen Frederikssund for lån af den fede bil. Klik på abonner og følg med i næste uge, hvor vi har premiere på et noget anderledes 2-personers telt.